YouTube! I dag vil vi PvP lidt på den her server. Nå ja. Jeg kan ikke rigtig finde noget godt. Nå, YouTube. Mig og min ven, vi har lige været ved at sove campingvogn. Men godt. Skrøftet rej. Spuren. Nu er vi nakker ham der. Ej, fuck man, Danish-mæssigt svin. Vi skal nok Danish-mæssigt, Noah. Han er bare et svin, der han. Jeg kommer nu. Fuck man, han hacker. Lad være, man får dem der golden apples af. Han siger bare, at det er nogen, han har skaffet. Så meget kan han sgu ikke få. Så har han i hvert fald x-ray. Så han kan finde guld. Det har han også. Han har modus. Han tager bare ikke på det, fordi han får danser. Og han tager den der wow. Han står i et hjørne, Noah. Godt. Jeg kommer. Fuck man, jeg dør. Danish-mæssigt. Han har ikke engang enchanted armor. Og så påner han os. Det er hack, tror jeg. Han hacker også, jeg ved det. Jeg venner med ham på Skype. Jeg snakkede meget sammen med ham engang. Kom over, slå ham. Slå ham. Lol, hacker. Han bruger enter. Skriv det til Viggo, så tager jeg mig af ham. Yes, han siger den dødelige lol, han tog en ny ind på. Han nakkede fucking en. Hvad? Han nakkede fucking en. Det er diamond. Nej, en uden. Det må han ikke. Nu nakker jeg ham så. Jeg går aldrig imod dem uden diamond. Det er synd for dem. Jo, må jeg godt lige nakke ham nu? Nej, det er min. Jamen, jeg skulle lige nakke ham, fordi så jeg kunne få noget ordentligt power. Krop 3 F power. Jeg har lige vist ting til ham. Pas på! Au! Han holder ikke vandt over det svin. Han skal dø. Han slår mig.
Han må fucking ikke nakke ham. Nej. Efter ham. Nej, han nakker ham fandme, det svin. Han er fucking mod. Jeg spørger lige ham. Peter. Jeg skudte ham med bue. Au, for helvede, dit svin. Han giver ham. Ja, han er GM. Prøv at se, han er GM. Au, nu er han ikke. Han skulle tage nogle golden apples. Ja, når jeg dør. Okay. Vi filmer stadig op. Jo, det gør. Nå, fuck, han vil nakke ham derovre. Nej, det er svin. Han ikke. Nu skal han dø. Nej, han skal ikke gå derhen, den spade. Så dør han jo bare. Au. Han er Nodus. Ja, han er sjov. Jeg kan gå. Han har gjort, så jeg kan gå. Han viser vendetegn. Han har ikke nogen støvler, mand. Hans arme, det ryger sgu snart. Ja, det gør det. Han kunne få en svær. Armor, og du mener godt, vi gør det. Det er... Nej. Nak ham! Nak ham! Nak ham! Jeg bruger enderpost og fucking game, man. Markus, Michelle. Au, den gay. Det er cool, han er stadig på. Er han ikke? Jo. Jeg tror bare, han er på Vanes. Fuck! Helling. Han skal bare dø. Ja, han skal dø. Okay, jeg tager med Markus Michelle. Au, han nakker mig ham der Martin Michel der. Fuck. Jeg spiller på det. Gay. Det er engang så mange gay. Kom så bare til en Jelling. Skrik på begge. 8 ud af 10. Bare her med. Han arbejder godt for det. Jeg siger snart til en mod, at ham der er lille, så det kan han har morarm. Sig sgu da til Viggo. Han er ikke på. Kom Det er hjælp han mig. Hjælp mig herovre. Jeg kommer. Så kan du lige skal. Men husk nu altid download Optifine. Det er helt vildt godt. Men som I kan se, jeg har ikke noget hack. Nu trykker jeg O eller noget. Jo, jeg har Optifine. Det er heller ikke en hack. Men ja. Wow, jeg holdt ikke der. Vi skal snart på sådan noget sommerskole. Det er sådan noget gamer party sommerskole. Det glæder jeg mig fandme til. Der er fucking Luffe. Han skal dø. Han har ikke så mange liv. Og bare sådan jeg ved det, så med Optifine kan man også zoome. Han har for fucking diamond, tror jeg. uh. Han er godt nok blue. Han har en pind. Lol. Jeg er fandme Det nakket er mig. Markus Michelle. Er det? Ja. Han skal Nej, dø. jeg kom til at nakke Peter. Det gør ikke noget, jeg har også kommet til at nakke ham. Nej, han er ikke død. Fuck. Jeg nakker ham med Markus Michelle. Jeg ved det ikke. Kom nu, kom nu, kom nu. Fuck. Jeg var så tæt ham, og han var nede for et liv. Hvor til en anden bøs. Fuck i helvede. Bag dig. Der var ingen. Jo, der var en. Det var King Kong Jelling, eller hvad fanden han hedder. Jeg spørger mig om Ali F. Ali King Kong. Ali Swagger Fag. Jeg kom til at nakke ham, der er Peter en eller anden ting. Fuck. Nå, men han står også i vejen. Yes, nu er vi ærlige med dem. Er vi? Ja, han er ikke med i det. Kigger lige.